navn er Jackie, og det her det er parken. Det her vi skal ind og se landskamp, når I kommer på besøg. Og ja, parken er både Danmarks nationalstadion, og så der FCK spiller deres hjemmekampe. Så jeg håber, at vi synes om det. Det er et meget, meget stort stadion. Det er Danmarks største, som sagt. Og der kan sidde op til 4.000 tilskuere. Ja, som I godt ved, så har FCK brugt deres store rivalopgør her, når de spiller i parken selvfølgelig. Og det er de kampe, der kommer flest tilskuere, og så selvfølgelig også på landskamp.